Det vi starter med er, at vi skal ind på Prezi.com, og så skal vi finde den Prezi, vi skal arbejde med. Og så skal vi redigere vores Prezi. Det tager lidt tid. Og så det jeg har gjort, det er, at man går ind i path. Det er, hvordan ens Prezi opfører sig, når man starter den. Og her der skal vi så vælge billederne i rigtig rækkefølge. Nu ved jeg faktisk ikke, om jeg har sat dem ind i rigtig rækkefølge. Men det gør man ved, at man simpelthen trykker på et af billederne, og så kommer den ind i rækkefølgen. Og mens de ligger herude, så kan man rykke rundt i dem, som man har lyst til, hvis man nu har sat dem forkert i rækkefølge eller et eller andet. Og det man så gør, det er, at man starter sit Screencast-O-Matic. Nu har jeg mit kørende, så nu kan vi ikke starte det igen. Og så skal man vælge at optage i fuldskærm. Og så skal man trykke Show. Og så kan man ellers bare begynde at indtale på alle billeder. Så når man har startet den, så trykker man bare videre, når man skal snakke om det næste billede. Og det er sådan set det. Når man så er færdig, så kan man gemme videoen på ens computer. Og så kan man altid uploade den på Fronter eller YouTube, eller hvor vi nu skal bruge den hen.